Det her igen, sådan en perspektiverende video, og det er kun fordi, så meget har vi jo ikke nået at snakke sammen. Men altså lys, der skal I vide, og der er jo et eksamensspørgsmål, både hvor man opfatter lys som bølger, men også hvor man opfatter lys som partikler. Vi skal vide, at lys kan opføre sig som begge dele. Så nogle gange i nogle eksperimenter, så opfører det sig, så kan man bedst forklare det ved, at lys det er partikler. Og i andre eksperimenter, så kan man bedst forklare det ved, at lys er bølger. Og man troede i mange hundrede år, i starten, der var der en diskussion mellem Newton og, jeg ved om det var Leibniz, eller hvem det var. Huygens har det selvfølgelig været. Om lys, det var bølger eller partikler, og Newton mente, det var partikler, og Huygens mente, det var bølger. Og der vandt bølgebilledet ligesom. Og det troede man i mange hundrede år, indtil i 1905 eller sådan noget, hvor Einstein så postulerede, at der var det her bestemte eksperiment, som man bedst kunne forklare, hvis lys opførte sig som lyspartikler, altså som partikler. Og han kaldte de der lyspartikler for fotoner. Og han postulerede, at lys, det er, altså, det kan opfattes som partikler, og med energien Plancks konstant gange frekvensen. Den der størrelse der, det kalder vi for Plancks konstant, det er et meget lille tal, og så gange med frekvensen. Og det er jo en pussy ting, fordi frekvens, det er jo en bølgeegenskab ved lys, ikke? Men altså, det var ligesom, altså, den havde den her frekvens, eller det her tal, vi kalder frekvensen, og så gange man med Plancks konstant, og så får man energien af den her lyspartikel. Og så er der andre eksperimenter, som du simpelthen ikke kan forklare, hvis lys er partikler, i hvert fald ikke særlig nemt. Det er ikke særlig overbevisende at forklare det med lys som partikler, men til gengæld så er det lige ud af landvejen, hvis vi opfatter lys som bølger. For eksempel nogle af de eksperimenter, vi har lavet, hvor vi spreder lys igennem et gitter og bruger gitterligningen. Det er simpelthen, man kan udlede den, hvis man opfatter lys som bølger, så er det ikke det store problem at udlede den her, og det hele kører bare glat. Så lys, det kan opføre sig både som bølger og som partikler, og det er meget, meget mærkeligt. Man kan lave nogle eksperimenter, og jeg har fundet den her billedserie her, og det er så det sidste, jeg vil sige. Jeg er ikke helt klar over, om det er manipulerede billeder, eller om det er ægte billeder, det her. Men man kan lave eksperimenter, hvor man skruer enormt ned for lysintensiteten. Så man sender lys ind mod en eller anden plade, måske. Og så skruer man rigtig meget ned for lysintensiteten, sådan at lyset nærmest kommer ud en foton ad gangen. Og så kan man se, at bum, der kom lige en lyspartikel. Bum, kom en plet. Bum, der kom en plet. Bum, der kom en plet. Der kom en plet. Der kom en plet. Det kan se, her kan man det sted se, at lyset, det er individuelle partikler. Og så lader man ellers det her forsøg fortsætte. Der kommer selvfølgelig flere og flere pletter på. Og det vilde er, at det som man har sendt tingene igennem her, det er sådan en dobbelt spalte, kalder man det, ikke? Så det kan enten gå igennem den der hul eller den der hul, de der enkelte fotoner der. Så i virkeligheden burde jeg måske tegne det med sådan en bølgestreg, det plejer vi at tegne fotonerne, ikke? Så det er de der fotoner, som jeg nu tegner som en partikel. Og de afsætter altså prik, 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 prik. Men jo flere fotoner, jo længere tid man lader det her køre, desto mere kommer det her til at ligne det her. Og det kalder man et interferensmønster, og det kan man umiddelbart forklare ved at opfatte lys som bølger. Så her, lyset består af de her individuelle fotoner, men når der er nok af dem, så danner de et interferensmønster, som man kun kan forklare, hvis man opfatter dem som bølger. Så det er virkelig mærkeligt, det her. Og den enkelte foton, den enkelte lyspartikel, i nogle sammenhænge kan også være ikke lokaliseret. Ja, nu skal jeg passe på, fordi det er vist nok meget, meget svært bare at få en enkelt foton. Jeg skal ikke rode mig ud i for meget her. Så det tror jeg ikke, jeg vil sige så meget. Det, I skal tage med, er, at lys, det kan både opfattes som bølger og partikler. Og så har jeg lyst til her, men det skal I ikke tænke så meget i. Det her bør jeg slet ikke fortælle jer, men altså, det er kun lys, der har det sådan. Det gør ikke noget, I ved det her. Særlig måde er det jo godt, jo mere fysik man ved.
Elektroner har det også sådan. Vi tænker på en elektron som en partikel, men i nogle sammenhæng så opfører en elektron sig som en bølge. Og selv tungere partikler, som neutroner og protoner, de kan både opføre sig som bølger og partikler. Man kan sige, at der er en partikel-bølge-dualitet, når vi kommer ned i det mikroskopiske. Så alle de her altså protoner og elektroner og neutroner, de har den her indbyggede egenskab. Det er bare ikke så tydeligt for dem, som det er for lys. For lys, der er det mere fremherskende. Ja, det ved jeg sgu ikke. Men altså, I skal i hvert fald vide det om lys. Så lys, bølger, partikler, både og, hverken eller, man kan sige det som det er, jeg ved ikke, hvordan man skal sige det, men nogle gange, så opfører det sig som bølger, og nogle gange opfører det sig som partikler. Og det er noget meget mystisk noget, men det er også sjovt. Så, okay. Det var igen bare lidt baggrundsviden. Så